Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Brug Facebook, Twitter, e-mail eller ring ind direkte. Velkommen til. Hej og øh, velkommen til. Mit navn er Stig Rossen, og det her det er 45 minutters direkte fjernsyn. Spørg direkte. Det er et et nyt tiltag på DK4, som, øh, om vi så må sige, udlader mellemmanden. Der er ikke nogen journalister, som med smarte vinklinger og øh, en skjult dagsorden kan styre interviewet. Det er dig, der er intervieweren, og du skal være hjertelig velkommen til at ringe eller skrive på Facebook, Twitter eller e-mail med dine spørgsmål. Jeg svarer på hvad som helst. Jeg er din de næste 45 minutter. Første spørgsmål er allerede kommet ind fra Række. Uh, hvad er den bedste rolle, du har haft? Tak for spørgsmålet, Rikke. Det er et forholdsvis nemt spørgsmål for mig, fordi uh, der er ikke nogen tvivl om, at uh, rollen som Jean Valjean i Les Miserables musicalen er en rolle, som uh, har været fuldstændig, fuldstændig uh, pivotal for min udvikling som skuespiller og sanger. Uh, en fantastisk rolle, som uh, jeg uh, har spillet nu uh, til dato. 1.530 gange i 10 forskellige lande rundt omkring i verden. Øhm, Lempsora-plæ er min yndlingsmusical, og øh, Jean-Margeant er den bedste rolle, øh, jeg nogensinde har haft. Og måske den bedste rolle, jeg nogensinde får lov til at spille. Så man kan sige, at jeg har været heldig at få lov til at spille min drømmerolle fra starten, øh, og så har jeg fået lov til at spille den så mange gange. Øh, jeg håber absolut ikke, det er sidste gang, jeg kommer til at spille Jean-Margeant. <tryk> Christoffer. Tager du stadig på juleturné? <laughs> Om jeg gør. Øh, Christoffer, jeg skal på juleturné i år for øh, 22. gang. 22 år i træk har vi lavet juleturnéer rundt omkring i hele landet. Øh, det startede i Kolding, øh, og vi har så taget flere og flere byer med på øh, turnéen. Jeg tror sidste år lavede jeg 31 julekoncerter, øh, og det bliver nok lige så mange i år. Vidunderligt. Jeg elsker at lave julekoncerter, og det gør, at jeg tænker på jul det meste af året, fordi der skal hele tiden findes nye sange, og jeg skal have fundet den rigtige gæstesolist. Det bliver i øvrigt i år. Andrea Gadeberg, som er Trine Gadebergs datter. En helt ung pige, som lige nok når at fylde 18 år inden juleturnen. Og hende skal vi altså have med ud og præsentere på de her cirka 30 julekoncerter. Så ja, jeg fortsætter med at lave juleturnéer, lige så længe jeg får lov. Torben, hvordan begyndte du at arbejde som sanger? Hmm. Jeg har sunget lige så længe, jeg kan huske, Torben. Jeg øh, startede med at synge som, som helt lille dreng. Jeg var, øh, jeg var altid øh, interesseret i, hvis der var et klaver, øh, eller bare en lille forhøjning, der mindede om en scene, så stillede jeg mig op og, og, og sang, eller satte mig hen til klaveret og spillede. Øh, så det har simpelthen ligget på en eller anden måde øh, i, i generne. Jeg har altid haft lyst til at synge. Og jeg kan faktisk også huske, at jeg på et tidspunkt var uh, var inde til en audition uh, på Metronom, tror jeg, det hed. Uh, Johnny Reimers uh, pladeselskab, hvor de skulle finde en, en ny barnestjerne, og jeg tænkte, det må være mig. Uh, han kunne desværre ikke bruge mig. Det har jeg drillet mig simpelthen med sidenhen. Men uh, jeg har sunget lige fra barnsben. Uh, og så kan man sige, at op i løbet af min uh, teenageår, begyndte jeg at gøre det mere uh, sådan på seriøst amatørplan. Uh, spille med i alle de her... Sommerspil vi havde om, øh, øh, i sommermånederne på, på øh, Koldinghus og i Geografisk Have. Øh, men det var der, den store interesse blev skabt, allerede for barnsben. Jeg øh, har altid sunget, og jeg tror, jeg fortsætter med det, lige så længe jeg får lov. Rasmus spørger, hvordan jeg fik ideen til at starte forjax. jeg Se, jeg havde i en årrække lavet nogle, øh, nogle velgørende koncerter. Øh, hvor vi på et tidspunkt nåede til øh, 50 år for øh, 4 Jacks dannelse. så vi blev enige om, øh, de tre tenorer, som vi var i den her koncert, øh, fra Kolding, øh, Kurt Ravn og Kenneth Øresø og jeg, at vi ville lave et medley med 4Jacks sange. Øh, selvom vi kun var tre, vi manglede en. Men, men vi lavede et, et medley af seks af deres største hits, og på de koncerter, vi lavede der, kunne vi bare mærke, at folk gik fuldstændig amok. Og vi tænkte, hvad det her? Det er jo exceptionelt. Altså, det er 50 år siden, at Four Jacks var store i Danmark. Øh, og alligevel så, så løfter taget så hver gang, vi synger de her sange. Åh Marie, jeg ved hjem til dig og Mandalay. Og så tænkte jeg, det her, det må, øh, det må vi kunne gøre professionelt. Så øh, jeg gik så i gang med at, at tænke på, hvem skulle man kaste som de her øh, fire gutter. Øh, Skrås 5. der var jo øh, en, der gik ud øh, og tog og blev afløst af James Rasmussen. Jeg havde allerede fra starten kal Heik i tankerne, øhm, men skulle jo også finde de, de to øvrige, altså ham, der skulle spille øh, Otto Brandenborg, øh, skråstrejt James Rasmussen, og Bent Werther. Øhm, var oplagt, fordi jeg vidste fra et interview, at han var fan af Paul Rudi. Jeg kunne selv meget godt tænke mig at spille John Mogensen, jeg har altid beundret John og hans øh, meget øh, bremfri stil. Øhm, og så var der kun øh, de to sidste, vi skulle have fundet. Jeg ventede med at spørge Kjeld, fordi han er jo en travl mand, så jeg tænkte, at jeg må hellere få de andre på plads først. Og det var oplagt, at Jesper Lomand, som havde spillet forskellige roller, i også med sangen, skulle være Otto Brandenborg. Han er jo en smuk mand og lignede baggårdspugmanden og havde den der laid-back stil. Og det var faktisk, da jeg spurgte spurgt ham, og han havde sagt ja, så var det ham, der foreslog, at vi skulle prøve at spørge Jesper Asholt til rollen som Bent Werther. Uh, en lille genistrej, fordi uh, uh, Jesper Holdt har omfavnet uh, den rolle og er blevet en, en indbegrebet af, af ben Werther. Der er jo ikke andre, der kunne have spillet den rolle så godt. Og nu har vi så lavet uh, tre forestillinger, jeg skal ud på turné igen her til efteråret med uh, vores tredje show. Og det er lige sjovt hver gang. Jeg elsker det. Og, uh, det, har, det har været noget af det sjoveste, jeg har lavet hele min karriere og få lov til at, at uh, genopfinde eller uh, gestalte de her vidunderlige uh, gutter. Nogle skønne sange. Det er, det er livsglæde øh, ud over alle grænser. Så vi glæder os allerede til, at vi skal ud og lave foretags for altid igen. Benjamin spørger, hvad er en god musical, og hvad er en dårlig? Ja, det er et godt spørgsmål, Benjamin. Alt er jo et spørgsmål om smag og behag. For mig er den gode musical en musical, som tager sit udspring eller sit udgangspunkt i den gode historie. Der er, man kan sige, at den moderne musical er jo kendetegnet ved, at den er genkomponeret sådan fra Les Misérables og frem, har mange af de store musicals været genkomponeret. Det vil sige, at de har strukturmæssigt været ligesom en opera. At der var musik som underlægning til både de store sange, arierne, men også til de mere... De, de mellemlæggende stykker, hvor, hvor der så er bare underlægning. eller øh, Og det gør, at der er en stor udfordring i, og øh, for det første skal der skrives meget mere musik, end der skulle i de gamle musicals, øh, hvor der også var talt replikker ind imellem. Men, men øh, det gør altså også, at man kan, man kan drive historien frem med musikken. Og det, synes jeg, er det, der er musicalens store force, at at, man, at musikken er der som underlægning hele tiden. Vi kender det alle sammen fra film, at uh, når uh, hvis man ser en film uden uh, lydsiden, så får man ikke de samme følelser frem, fordi musikken, uh, som er i film, gør så meget ved den stemning, som vi bliver sat i. Uh, så for mig er musicalen, den gode musical, den, uh, det er den, som, som uh, er gennemkomponeret, hvor vi bliver taget med af musikken hele tiden, uh, som får kontakt med vores følelser, og så den gode historie. Først og fremmest den gode historie. Det er ikke nok bare med med benspilleri, øh, som det var på de gamle øh, øh, Broadway-musicals. Øh, men at det er historien, der driver, øh, der driver musicalen frem. Og det synes jeg er, at det er et rigtig godt eksempel på, fordi det er en fantastisk historie, øh, hvor oplægget er en, øh, en vidunderlig roman af Victor Hugo. For mig er det historien, der er det drivende. Og musikken selvfølgelig, men det er historien, der kommer først. Michael, jeg støtter psykisk syge. Hvilke tanker gør det omkring det at være syg? Jeg ved ikke, støtter psykisk syge. Der er mange forskellige velgørenhedsorganisationer, som jeg er ambassadør for. Men psykisk syge er ikke en af dem. Jeg ved ikke, hvor du har det herfra, Michael. Jeg gør meget arbejde for Julemærkefonden. Jeg gør meget arbejde for Skleroseforeningen. Og jeg synes, jeg er nået til et punkt i min karriere nu, hvor jeg kan bruge noget af min tid på, på velgørenhed. Jeg plejer gerne at sige, at jeg skal i hvert fald bruge 10-15 procent af min tid af de koncerter, jeg laver i løbet af et år på velgørenhedsorganisationer. Og det er noget med, at jeg har fået så utrolig mange fantastiske oplevelser og fået en levevej ud af den her branche, og derfor vil jeg meget gerne give noget tilbage. Men det kunne være, at jeg skulle kigge på en eller anden organisation, som, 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 støtter psykisk syge. Der, der er så mange gode formål. Jeg har bare udvalgt nogle stykker, som jeg virkelig bruger en masse tid på. Hej John, jeg vil lave min fritid. Jeg forsøger at lave ting i min fritid, som får mig til at koble af fordi det er ikke nogen hemmelighed, at, øh, eller det ved jeg ikke, om det er, men øh, min arbejdstid er i perioder meget stressende. Øh, eller i hvert fald øh, er der nogle spidsbelastningsperioder, ikke mindst øh, omkring juleturnéen, hvor man skal lave de her 30 koncerter på 3,5 uger. Øh, I det hele taget, turnéer er jo hårde, fordi man øh, får rigtig meget transporttid. Øh, jeg har lige fra starten af, af vores øh, store juleturnéer, har haft det uforvigelige princip, at jeg kører hjem efter hver eneste forestilling. Og det gør jeg også, når jeg laver teater og øvrige koncerter. Så når jeg er på turné, så kommer jeg til at køre rigtig, rigtig mange kilometer. Og det vil sige, at der bliver måske ikke sat så meget søvn ind på søvnkontoen, som det måske burde være blevet. Og det gør, når jeg så endelig har fri, så sørger jeg for at gøre nogle ting, som får mig til at koble helt af og stresse helt af. Og det betyder gerne, at det er noget med øh, familien. Øh, jeg prøver i fritiden at gå ud til familien så meget som muligt, for det er klart, at det er dem, der står for skud, når jeg er på landevejen. Øh, så bliver der ikke øh, den fornyende tid til mine øh, unger. Jeg er far til fire, tre hjemmeboende drenge. Øh, og, så fritiden bliver øh, heldig i familien, og der forsøger jeg at hente det forsømte, ind med, eller hente det forsømte med, med, med dem. Øh, vi spiller rigtig meget computer. Playstation hygger os sammen på den måde, og har øh, en dejlig stor grund, hvor vi kan rende rundt og spille Fandango udenfor og lege krig og lege. Hej, Susanne. Jeg Skal lige lige et lidt langt spørgsmål? Alle de Disney-sange, du har indspillet, hvad forener så din yndlings? Og oh, den er svær. Uh, tak for spørgsmålet, Susanne. Jeg, jeg er vild med Disney. Jeg elsker øh, at få lov til at. at, at indspille de her sange. Jeg vil sige, hvis jeg skal vælge en sang fra min uh, Disney-film, jeg har været med i. Nej, det er svært. Uh, lad, mig bare, <laughs> lad mig bare sige uh, Rigtige mænd fra Mulan. Jeg synes, det er en vidunderlig sang, og der er så meget energi i den. Uh, men det er bare svært at vælge, for jeg synes, de alle sammen har nogle, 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 de har alle sammen nogle kvaliteter. Jeg synes, at Disney gjorde et kæmpe scoop, da de begyndte at få de her store, berømte popsangskrivere til at skrive til deres film. Ikke mindst Elton John, konge og Phil Collins til Tarzan og Bjørnebrødre. Jeg synes, det var genialt set af Disney at involvere nogle mennesker, som på forhånd havde vist, at de var exceptionelt gode til at skrive gode sange. Og så lægge det ind i det her Disney univers. Jeg synes at i dag er Disney filmen er det næsten lige så vigtigt med sangene som det er med selve historien. Og så er de bare fantastiske til det. Så hvis jeg skal vælge en, så bliver det så bliver det rigtig men for Men det er svært. Der er mange der står lige efter. Louise, har du børn? Og har der nogen af dem der går i din fodspor? Ja, jeg har Louise lige nu. Jeg har fire børn. Jeg har en øh, voksen datter, øh, øh, og, som bor i England. Og så har jeg altså tre drenge øh, hjemmeboende her. Tre raske knægte på øh, øh, 14, 7 øh, og 5. Og øh, den ældste <coughs> på 14 år, han er så småt ved at, at gå ikke i mine fodspor, fordi han har sin øh, helt egen øh, måde at gøre det på. Men han er ved at arbejde med musik. Øh, allerede nu ret besluttet på at øh, han skal arbejde med musik øh, og øh, han er producer og DJ og øh, skriver sin egen sang. Øh, men det er jo ikke en genre som, som jeg er særlig velbevandret i det er jo, det er jo øh, jeg har altid sagt at jeg vil være en, en far som, som ikke øh, afviste øh, mine børns musiksmag øh, så jeg har lært meget om dubstep og øh, melbourne bounce og øh, <laughs> og chillstep og alle de her forskellige øh, genre og subgenre, der er inden for den elektroniske musik i løbet af de øh, seneste to-tre år, hvor Lukas har arbejdet rigtig meget med det. Men han er, øh, han er meget ambitiøs, og han har allerede besluttet sig for, at, øh, at det er musikken, han, så han, han, vil bruge som, øh, han vil bruge sit liv til. Og øh, jeg ønsker ham alt muligt held og lykke. Jeg synes, han er hammerende dygtig. Øh, og jeg glæder mig til at se, hvordan han, øh, han udvikler sig fremover. Jeg er sikker på, at han nok skal, hvis han vil det, lige så meget om nogle år, så er jeg sikker på, at han nok skal klare sig for den Jeg synes, han er, for det første er han meget, meget arbejdsom, og med den ringe forstand, jeg har på den genre, så lyder det for mig, som om han har et kæmpe talent. Så det bliver spændende at se. Måske på et eller andet tidspunkt et samarbejde mellem farsyn. Det kan være, at jeg til at synge noget dubstep. Jeg tror det ikke, men lad os se. Pelle spørger, i kloven spiller du og Frank en vinudgave af Trivial Pursuit, hvor kan det købes? Ved du hvad, det, det kunne jeg også godt tænke mig at vide, jeg synes selv, det er spændende med vin, men jeg ved ikke, om det findes, det gør det måske, jeg har ikke, det er det sikkert sådan en udgave. Jeg, jeg har ikke set den selv, og jeg aner ikke, om, om det findes i virkeligheden, eller om det bare er noget, fandt på. Ej, det må være noget, de har, jeg ved, jeg ved det faktisk ikke, det, det, det er det korte spørgsmål. Øh, som jeg, øh, jeg ved det ikke, men øh, lad mig vide, hvis du finder det. Jeg kunne godt tænke på det også. Hej, Lena. Er det rigtigt, du har fået karriere af en buddhistisk munk? Ja, øh, det er det faktisk. Jeg tog, øh, jeg tog i øh, starten af 95 på en sjælerejse øh, til Nepal, hvor jeg øh, opholdt mig i syv uger, øh, tre uger i øh, Kathmandu. Uh, og der var jeg op og uh, besøge et kloster uh, lige uden for uh, Kathmandu, hvor jeg fik lov til at, at komme ind til en af de, uh, uh, en af de meget oplyste uh, lamaer. Jeg skal sige, at jeg er ikke buddhist, uh, men har altid været meget åben uh, over for uh, alle mulige religioner, uh, og mente, at det måske kunne finde svar på nogle af de spørgsmål, jeg havde uh, i den buddhistiske uh, filosofi. Så jeg fik foretræde for den her meget højtstående lama, en bevidst genfødt, en ren og fik lov til at tale med ham i ganske lang tid. Og Det var en kæmpe oplevelse, som nok bliver for omfattende at begynde at komme ind på her, men det er rigtigt, at jeg har fået lov til at tale med en af de meget højtstående buddhistiske munke. Og det gav mig faktisk svar på det spørgsmål, som var allermest mest brændende. Hej Ernst. Om jeg har en fanklub, uh, ikke som sådan, men uh, der er jo uh, som så mange andre uh, personer i uh, som er, er i uh, musikbranchen eller det hele taget uh, arbejder med med uh, med skal vi kalde det udøvende kunst, så har jeg fået skal lavet sådan en en, uh, en gruppeside på Facebook. Uh, der kan man altså finde mig, så og, og det er uh, en profil som bliver bliver brugt øh, ret meget. Og den den kan man øh, gå ind og finde på Facebook. Øhm, jeg tjekker Facebook næsten dagligt. Kan ikke helt nå at følge med med alle beskederne, men, men, øh, men øh, man kan i hvert fald finde gruppesiden derinde, men ellers øh, øh, og så er der hjemmesider. Øh, det står altså min min egen hjemmeside strossen.dk, der kan man finde det hele. Tak for spørgsmålet. Hej Kasper. Øh, min musiksmag er sådan set meget varieret. Øh, men hvis du spørger, hvad jeg kan lide af musik, så vil jeg sige, at jeg kan lide alt musik, som er, som er lavet med hjertet. Øh, musik, hvor man kan mærke, at, at det kommer øh, med et ønske om at kommunikere eller udtrykke noget. Øh, hvis musik er lavet ærligt, så synes jeg, det har en værdi. Det er ikke alt musik, jeg kan lide, men, men, men jeg kan godt øh, anerkende, når jeg kan mærke, at det her det er lavet, ikke bare produceret, fordi øh, man skal se, at man kan øh, prøve at ramme et hit, men altså, hvor det, hvor det er, fordi folk har noget på hjertet. Øh, og det rammer mig hver gang. Hvis, hvis, øh, hvis jeg skal nævne noget, så vil jeg sige, at helt personligt, øh, har jeg igennem øh, hele min musikalske opvækst lyttet rigtig meget til Stevie Wonder, Elvis Presley, øh, Tom Jones, som du kan høre, de store Øh, mandlige stemmer har altid inspireret mig øh, utrolig meget. Men jeg må indrømme at, at, at efter at Lucas har begyndt at lave øh, EDM (Electronic Dance Music) så er jeg faktisk også begyndt at synes at der er nogle af de øh, genrer, som som er, er ret spændende. Der er så meget energi i dem, øh, så øh, jeg plejer og jeg elsker også at lytte til opera. Øh, så det er svært for mig at, at, at se hvad jeg bedst kan lide, øh, og derfor må det være at, at jeg kan allerbedst lide musik, som er som er fra hjertet. Hej Thomas, hvilken sang er den bedste og mest betydningsfulde, du har sunget? Det er, det er svært at svare på, fordi jeg synes, at det kommer helt alt på. Der er, der er ikke der er nogen tvivl om, at øhm, jeg kunne nævne hvilken som helst sang fra Le Rable, altså Bring Him Home, fordi jeg har sunget den langt over 2.000 gange, er en sang, som betyder rigtig meget for mig. Men den mest betydningsfulde sang, der er der en, en anden sang, der, der, der melder sig på, på lystavlen, og det er Don McLeans' Vincent. Fordi jeg synes, det er en sang, som er et mesterværk. Jeg fik en fantastisk følelse af, da jeg selv skulle indspille sangen på mit første album med Sønderjyllands Symfoniorkester, den her sang, der hedder Vincent. Der fik jeg en fornemmelse af, at den her sang på ganske få minutter, måske fire, fire og et halvt minut, indfanger og formidler en, et menneske, en kunstner, øh, som var noget helt det så vanligt, nemlig Vincent van Gogh. Øhm, og det, synes jeg, er, er fantastisk, at man med én sang på så kort tid kan få give folk en fornemmelse af, hvad var det her for en, øh, en kunstner og et menneske. Øhm, jeg synes, at er, er en af de bedste sange, der nogensinde er skrevet, så... Måske er det den, jeg vil nævne, hvis jeg skal vælge en af de mange, mange hundrede sange, som jeg har indspillet, og som har betydet noget for mig. René? <laughs> og jeg stadig laver danser, rock og roll og det gamle spring? Ja, se, nu er det jo sådan, at René, jeg har lige haft 25 års jubilæumskoncert i Odense Koncerthus, eller lige lige her sidste år. Og der valgte jeg jo, at... Jeg ville prøve at lave noget fra hele min karriere, og jeg var næsten lige ved at sige, selvfølgelig skulle jeg starte med vidanser, rock og rull fra Melodi Grand Prix i 1988. Og der valgte jeg også at starte med araberspringet, som det jo faktisk er. Det er blevet kaldt alt muligt som et, et kraftspring og et badutspring, og jeg ved ikke hvad det er blevet. Men det er altså et, et, et Araberspring, som er noget gammel gymnast, som er et forspring til for eksempel flikflak eller baglands salto. Så jeg valgte faktisk at starte koncerten med, med springe. så svaret er ja. Jeg kan stadigvæk lave det der. Det går måske ikke helt så hurtigt, som det gjorde i 88, men, men, men det er ligesom at cykle, men, man, man, glemmer det aldrig helt. Jeg tror ikke, det er lige så kønt, som det var, da jeg var gymnast. Men øh, jeg kan faktisk stadigvæk, og jeg synger af og til videns øh, ved Rock Ikke så meget, som jeg gjorde i starten, øh, eller slutningen af 80'erne, starten af 90'erne. Men øh, den kommer jeg til i nogle sammenhænge. Jeg synes stadigvæk, det er en fantastisk sang. Lars spørger, hvorfor jeg er gået over til, så meget over til engelske tekster i din julekoncert. Det ved jeg faktisk ikke, om er rigtigt, øh, Lars. Når jeg sidder og laver øh, program til sådan en juleturné, så sidder jeg faktisk øh, og opvejer øh, ret meget øh, balancen i, hvor meget der er engelsk og hvor meget der er dansk. Øh, og jeg vil sige, som udgangspunkt, så er der altid flere danske sange, end der er engelske. Men det har lige fra starten af, af, af traditionen med julekoncerterne været et koncept, at vi ud over de danske julesange og julesalmer, øh, tog nogle sange fra udlandet også. Fordi? Jeg mener, at øh, der er så meget at hente i specielt den amerikanske julesangtradition. Øhm, jeg synes at øh, vi nogle gange i Danmark har lidt en berøringsangst, at julesangen skal være meget salvelsesfuld. og det er rigtigt nok at, at, at det er en, en en smuk højtid og, og det, det er og den, det er meget øh, det, det må godt være være storledende og, og, storledende og, og og følelsesmæssigt involverende, men men jeg mener at, at man kan komme i julestemning også ved at synge en øh, en julegospel eller en rock and roll eller en funk øh, julesang. Jeg kunne ikke tænke mig at lave en julekoncert, hvor der kun var engelske julesange, men jeg skal ærligt indrømme at jeg synes at nogle af de amerikanske, specielt de amerikanske julesange og de engelske Christmas carols øh, kan noget. Det jeg så også mange gange gør, Det er at jeg jo vælger en af de her sange og får dem oversat til dansk. Øh, men jeg synes der skal være en balance, fordi det er for mig er det vigtigste, at folk de kommer hjem fra julekoncerten. Både øh, at de er i julestemning, men også at de har fået en koncertoplevelse ud over det sædvanlige. Øh, og jeg tror faktisk, at, at det lykkes, for ellers så tror jeg ikke, at vi, vi havde fået lov til at lave de her juleturnerer 22 år i træk. Så, øh, men jeg skal nok lige overveje, om vi skal have måske lidt flere danske og lidt færre engelske. Det er fordi, jeg øh, synes, det er nogle fantastiske sange. Det er det danske også, men øh, tak for spørgsmålet. Tove, hvordan det opstod, at jeg skulle synge med Bamse Svender? Uh, tak for spørgsmålet, Tove. Det vil jeg rigtig gerne tale om, fordi det har været, uh, jeg har lige været til uh, halvbal i Ramsøhallen uh, i Gadstrup i går aftes. Uh, og for mig er det, er det noget af det mest fantastiske at få lov til at synge uh, Flemings sang. <tryk> da Flemming Bamse Jørgensen døde uh, uh, 1. januar 2011, der stod øh, orkesteret med en række kontrakter, som øh, var indgået før Flemings død. Og øh, man stod selvfølgelig med den store udfordring, skulle man så bare aflyse kontrakterne? Øh, det var øh, egentlig den første indskydelse. Ellers skulle man prøve at give dem til nogle andre bands. Øh, men så var der altså lige det den her øh, i C-by, som jeg mener det var 29. januar, altså samme måned som Fleming døde hvor øh, Bamses venner havde spillet øh, til det her halvbal øh, i Syvstenhallen, øh, 33 år i træk. Og arrangørerne ville gerne have, at øh, man gennemførte, øh, der var selvfølgelig udsolgt øh, til, den her, øh, til det her halvbal, og de spurgte så Bamses venner, om de ville komme og spille øh, jobbet alligevel, øh, som en slags øh, mindekoncert, eller en afslutning på den her lange, lange æra. Øh, og der spurgte de så mig, om jeg ville komme med op og øh, gennemføre den her koncert, fordi øh, jeg havde EU udtalt i nogle interviews, at øh, jeg var kæmpe fan af Flemming og Bamses venner. Og det sagde jeg ja til, øh, fordi det var for mig at se den bedste måde, jeg kunne hylde Flemming på, øh, og vise ham min respekt. Så vi gennemførte den koncert, og det er noget af det mest magiske, jeg har oplevet nogensinde i min karriere. At få lov til at stå deroppe for en øh, ved ikke hvad det er, 1000 mennesker, Øhm, som alle sammen stod og, og, og hulkede øh, øh, gennem det meste af koncerten, men også øh, jeg tror, vi fik, vi fik i hvert fald mærket, at der var en kæmpe trang til at vise øh, flemming øh, den respekt. Øh, og og vi i virkeligheden sige tak for alt det, han har givet os øh, med de her vidunderlige sange, som er blevet en del af vores, øh, vores kulturarv. Og efter den koncert, der stod vi og, og talte sammen. Øh, på vej ud fra hallen og sagde, var enige om, at det havde været en fantastisk, magisk aften. Og sagde, at hvis der er andre, der, der kunne tænke sig at få den her minekoncert, eller hyldestkoncert, så er vi klar til at tage ud og lave nogle flere. Vi lavede så syv koncerter i 2011, og i år tror jeg allerede, at er over 50 koncerter, så, eller vi kommer op på over 50 koncerter. Og det er vidunderligt at få lov til at lave de her koncerter, fordi jeg kan mærke, at selv de gamle fans, som har fulgt Flemming og Bamses Svender i over 30-35 år, de kommer hen til os efter koncerterne og siger, hvor er det fantastisk, at gør det her. Nu kan vi komme til Bamses Svender-koncert igen uden Flemming, men alle sangene er der, vi kan stadigvæk synge med. Og som jeg plejer at sige i starten af hver koncert, den bedste måde, vi kan mindes Flemming på, det er ved at have en fest. Og så fester vi. Hej, Hvordan var det at synge sammen med Simone? Simone er for mig at se et af de mest vidunderlige sangtalenter, som de her talentkonkurrencer på dansk tv igennem de seneste mange år har fundet. Der er jo rigtig mange af dem, og det er ikke alle sammen, som slår igennem. Og det er ikke altid vinderne, der slår igennem. Det kan også nogle gange nummer to og tre. Men Simone, øh, som vi var med helt tilbage, da hun var 11 år gammel øh, i scenen af Din, øh, hun har altså bare vist, at, øh, at hun havde et talent, som var helt ud over det Jeg er sikker på, at Simone ville være, øh, hun ville være slået igennem i musikbranchen også uden øh, scenen af Din. Der var måske gået nogle flere år, øh, men der er ingen tvivl om, at hun ville være blevet opdaget på et eller andet tidspunkt. Hun er et exceptionelt øh, sangtalent. Uh, og jeg havde prøvet at få hende med i julekoncerterne <laughs> i mange år, uh, skal du vide. Uh, men, men det havde bare ikke kunne lade sig gøre. Så jeg var sindssygt glad for, at hun sagde ja til at være med sidste år. Uh, og det var en fornøjelse. Hun er uh, altid ekstremt velforberedt og top professionel. Uh, og så er hun samtidig en virkelig sød pige. Så, uh, så det, det var en stor, stor fornøjelse. Og jeg, uh, jeg glæder mig til, at hun skal med igen på et eller andet tidspunkt. Jeg plejer at sige det, at hvis der, når der er gået 7, 8 ni år, så kan man godt tage dem med igen. Og jeg er sikker på, at hun stadigvæk er fantastisk til den tid. Så, jeg, øh, så svaret er, at det var fantastisk, og øh, jeg skal også synge sammen med hende øh, igen her, øh, om ikke så særligt for længe, så det glæder jeg mig allerede til. Hej Anne, om jeg snart laver en solokoncert? Jeg går ud fra, at du mener, at hvor det ikke er med uh, Morjeks eller med uh, Stig og vennerne, uh, jamen det har du faktisk ret i. Det mangler vi lidt. Uh, jeg synes, det er svært at få tid til det hele. Jeg synes, det er, uh, og jeg har vel egentlig ikke lavet nogen decideret solokoncert uh, siden min jubilæumskoncert uh, sidste år. Uh, det må vi se at få arrangeret. Uh, jeg ved også, der er rigtig mange af de uh, faste fans øh, på Facebook, dem vi kalder La Familia, øh, som følger mig <coughs> gennem tygt og tynd, som, som hele tiden efterspørger, kan vi ikke snart få en sti-koncert, som de kalder det. Altså, hvor jeg ikke øh, er med i alle mulige andre sammen. Og, jo, øh, øh, det, det, må jeg se at have fundet ud af, fordi øh, jeg synes bare, det er svært med tiden. Jeg synes, det, er det. men, men jeg skal nok, jeg lover, jeg skal nok få lavet en solo også. Michel, Oh, hvor jeg alle hen i verden. Det er det er virkelig svært for mig at sige, fordi jeg, jeg synes, der er, jeg kan få en lige så stor øh, glæde ved at, at, at tage en tur til Sverige. Det går ind på, hvad jeg skal lave øh, det pågældende sted. Men jeg vil sige, at alle de steder, jeg har været i verden, og jeg har været rigtig mange steder i forbindelse med mit arbejde, øh, af alle de steder i verden, jeg har været, som jeg har mest lyst til at tage tilbage til, der vil jeg nok nævne øh, Australien. Øh, jeg var syv uger i Sydney, i forbindelse med, at vi lavede øh, en stor turné med Miserable i 1996, hvor jeg skulle rundt til Fjernøsten og Sydafrika. Der øvede vi syv uger i Sydney. Og øh, det står for mig stadigvæk som øh, den mest fantastiske udlandsrejse, jeg, jeg har haft øh, nogensinde. Øh, der var et eller andet ved den australske mentalitet og... Øh, Klimaet selvfølgelig. Det er jo dejligt med solskin hele tiden. Øhm, så altså jeg vil sige, at der, der, det, det hvis jeg skulle vælge ét eneste sted, så vil jeg nok vælge at tage tilbage til Sydney. Helene, hvis jeg mistede stemmen. <laughs> og jeg så har en uddannelse, jeg kan falde tilbage på. Mm, ja, ej. Jo, nej. Jeg er faktisk. Øh, det er et godt spørgsmål, Helene, Jeg, jeg er faktisk øh, uddannet øh, i militæret. Jeg har været fire år i militæret og blev uddannet som øh, sergeant og som øh, officer. Så hvis jeg virkelig mistede stemmen, så kunne jeg gå tilbage og, og, og uddanne soldater. Men øh, der skal man selvfølgelig også bruge stemmen, fordi man skal nogle gange råbe lidt højt, når man eksercerer med dem. Så jeg tror ikke, det var den vej, <laughs> jeg, tror ikke, det var den vej jeg ville vælge. Øhm, hvis jeg mistede stemmen, så tror jeg faktisk, at den uddannelse, hvis man kan kalde det det, øh, jeg har fået her i, i, øh, i showbiz jeg har selvfølgelig en uddannelse som skuespiller, men det er også svært uden stemme. Jeg vil sige, at hvis jeg mistede stemmen, så vil jeg nok begynde at skrive meget mere. Jeg elsker at skrive, men igen er det svært at finde tiden til at fordybe sig i at skrive. Men hvis jeg mistede stemmen, så tror jeg, at det er det, jeg ville gøre. Måske undervis, men i hvert fald skrive en masse bøger. Det gør jeg, når jeg bliver gammel. Hej Mona, øh, hvilken musical rolle jeg helst ville synge og spille, hvis jeg kunne vælge frit? Den er, jeg vil sige, der er nogle ganske få roller, som jeg øh, kunne tænke mig at spille, øh, som jeg ikke har spillet endnu. Altså, jeg har jo, det er jo, mit problem var i virkeligheden, at jeg fik lov til at starte med den allerbedste rolle, man kunne forestille sig. Øh, jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen rolle, der er bedre end Jean Valjean i Les Miserables, fordi det er en fuldstændig rejse fra øh, had til øh, kærlighed, fra hævn øh, til tilgivelse, fra mørke til lys. Det er en vidunderlig afrundet rejse, hvor man starter øh, med at være et øh, jæde, vildt dyr nærmest, og så ender med at finde fred med øh, sin omverden, sin Gud og sig selv. Så jeg må sige, at, at, at jeg har nok spillet den rolle allerede nu, som jeg allerhelst vil spille, Uh, og hvis du spørger mig lige nu, så den rolle, jeg allerede skal spille igen, det, det er Jean Valjean. Det er en, for mig uh, den perfekte rolle, den bedste rolle, der nogensinde er skrevet til en mand i en moderne musical. Det kunne være sjovt at prøve at spille uh, Phantom, men uh, der skulle jeg nok være lidt højere og en lille smule lettere. Så uh, der, jeg vil sige, det, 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 hvis jeg skal vælge en, så, så, så er det den rolle, som jeg har spillet flest gange, nemlig Jean Valjean. Hej Bjørn, er der planer om at jeg skal optræde med Der er ikke nogen planer om at optræde med Lemisarabele i Danmark øh, eller, eller andre steder lige nu. Jeg har en øh, idé om, at jeg godt kunne tænke mig på et eller andet tidspunkt at udvikle et koncept med Lemisarabele, øh, som jeg kalder The Ultimate Lemis Experience. Øh, igen det tager nok lidt for lang tid at komme ind på det, men, men øh, sådan en meget kort version er, at øh, jeg kunne godt tænke mig at lave en, øh, en udgave af Les Rables, som var sat op i stadionstørrelse, hvor man kombinerede øh, musicalen, øh med filmiske effekter. Øh, og så skulle det bare være kæmpestort. Stort orkester, stor skærme, så man kunne se det hele, det hele close-up, selvom det var et stort øh, stadion. Det kunne jeg godt tænke mig øh, at bruge øh, nogle år på at udvikle, og så måske øh, lave det i samarbejde med Cameron McIntosh, produceren Lems Rable i London. Men er det er en af de projekter, der ligger. Men ellers er der ikke nogen øh, deciderede planer om at lave Lems Rable. Jeg håber, det kommer. Lise kommer du snart nogle nye danske sange? Gud fra, du minder om, jeg kommer snart lave nogle nye danske sange. Jeg har i en del år haft sådan en en idé om at lave et projekt med danske guldalder-sange, fordi jeg synes, det er nogle vidunderlige sange, som udgør så vigtig del af vores danske sangskat. Men det er igen, det med at finde tid til projekter, som som vil være så omfattende jeg kunne godt tænke mig det, for der er ikke rigtig nogen, der i virkeligheden har rørt ved de sange, øh, siden Paul Schütz sang dem, og det er jo nogle vidunderlige sange. Øh, så bare google uh, guldalder sangen og se ved Det er nogle af de mest fantastiske sange. Altså for eksempel, der er et yndigt land og fuld fly. Fugl, flyv". Altså, der er så mange vidunderlige sange, som man sagtens kunne lave uh, i, en, uh, i en flot opdateret version. Um, og det er en af de uh, projekter, jeg sådan går og arbejder lidt på. Um, hvornår det lykkes, det ved jeg ikke, men uh, jeg elsker at synge danske sange, så det skal nok komme på et eller andet tidspunkt. <laughs> tak, Katja. Det er et dejligt spørgsmål. Hvad er det pinligste, jeg nogensinde har oplevet? Um, det pinligste, jeg nogensinde har oplevet, hvis jeg skal vælge en af de her. For selvfølgelig uh, er der mange ting. Uh, men det, der lige sådan falder mig ind, det var, at, at det var nok det pinligste, jeg har oplevet, hvor jeg vågnede en øh, anden påskedag øh, i sengen derhjemme, og øh, tænkte, at nu havde jeg en dejlig lang anden påskedag, hvor jeg kunne slappe af og sove lidt længe, og det er ikke så tit, jeg får lov til det. Øh, og så tænder jeg for fjernsynet for at se lidt morgenfjernet morgen-TV og så øh, ser jeg, at øh, der sidder en tv-vært... Uh, ind i studiet og siger, ja, Stig Rossen skulle egentlig sidde her ved siden af mig. Uh, og så havde jeg simpelthen skrevet det forkert ind i kalenderen. Jeg troede, det var om tirsdagen, altså efter påskeferien. Men de ville faktisk have haft mig i studiet om mandagen. Der lå jeg hjemme på Fyn uh, i sengen og skulle have siddet i et studie i København. Det var pinligt. Nænder spørger, om jeg kunne tænke mig at lave spillefilm. Ja, det kunne jeg rigtig godt. Um, der er jo det, som jeg altså Jeg, jeg ved ikke om, om du ved det, men jeg, jeg er uddannet skuespiller. Jeg blev uddannet på en skuespillerskole i London uh, i 87-90 en hel Der er mange, der tror, fordi skolen hedder Guildhall School of Music and Drama, at det var sådan en musical-skole. Det var det slet ikke. Det var en skuespillerskole. Det er forskellige skoler, der ligger i samme, under samme tag. Der er både operauddannelse og musikuddannelse. Men der er også en skuespillerskole, som er en helt separat del af skolen. Og det var den, jeg gik på. Så jeg er uddannet skuespiller. Og det er der ikke så mange, der ved, fordi nu har jeg brugt rigtig meget af min karriere på at synge. Men jeg er uddannet skuespiller, og det var ligesom det, der var min, min, min første øh, kærlighed. Og, øh, jeg fik lov til, øh, 20 år efter jeg var uddannet som skuespiller, fik jeg lov til øh, her for nogle år siden at lave en rolle, hvor jeg ikke skulle synge på dansk teater, nemlig øh, rollen som Porto i øh, Samuel Beckets klassiker, øh, Mens vi venter på Godot. Den lavede jeg på Folketæteret og på turné rundt omkring, I øvrigt med mine to gode legekammerater fra øh, Morjacks, Jesper Ashalt og Jesper Lomand. Um, og der lavede vi en lang række forestillinger, uh, hvor, jeg, hvor det var rent skuespil for mig Og det, det synes jeg var fantastisk at få lov til at prøve igen. Um, så svaret er ja, jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave spillefilm. Jeg tror, det er svært uh, i Danmark, fordi alle de kaster uh, og instruktører, som sidder rundt omkring og uh, vælger, hvem der skal spille rollerne i de danske film og tv-serier, de ser mig formentlig som sanger, og kun som sanger og ved formentlig ikke engang, at jeg er uddannet skuespiller. Så det er svært at komme i betragtning, og det, men, men jeg kunne rigtig godt tænke mig det. jeg ved, der har været planer om at, på et eller andet tidspunkt at lave en film om John Mogensens liv, og den lægger jeg vel ind på. Hvis den bliver lavet, så skal jeg spille John Mogensen. <tryk> Hej Jonas, om jeg har nogle skjulte talenter, det ved jeg sådan set ikke. Jo, jeg tror alle sammen, vi har skjulte talenter. Jeg ved ikke, hvor skjult det er. Der var en hel del i pressen om det, men jeg er faktisk en ret god pokerspiller. Men jeg ved ikke, hvor skjult det er. Jeg har spillet rigtig meget poker. Gør det ikke så meget mere. Jeg har simpelthen ikke tid til det. Men jeg tror godt, at jeg kunne klare mig. Jeg blev nummer no. 19 i en stor international turnering i København her for nogle år siden. Ud af... 800 spillere, 750 spillere. Så øh, det er måske et af de øh, talenter, øh, som jeg har, som øh, er lidt skjult, eller ikke så mange kender til. <laughs> øh, Christian, hvad det sjoveste kostume, jeg har haft på? Det sjoveste kostume, jeg har haft på, tror jeg var... Øh Ja, det var nok i forbindelse med, uh, hvad søren var det programmet hed? Uh, jeg var med i et eller andet program, hvor jeg skulle være Sankt Peter. Uh, Lege fra Bremen eller sådan noget, tror jeg. Ja, men det, det, det var det var ømt. Altså, der, der var jeg virkelig uh, det med peruk og skæg og det hele. Det, det var, uh, det tror jeg måske var det så. Der har også været noget med, at jeg uh, på skuespillerskolen i London havde, jeg skulle spille en munk, hvor jeg kun skulle have sådan en, en kjortel på. Og så valgte jeg for at gøre det realistisk, øh, ikke have noget på indenunder. Det, det gav nogle ret sjove, øh, det gav nogle ret sjove øh, bemærkninger fra mine skuespillerkammerater. Mm. Øhm, fordi, jeg, jeg ikke komme ind på det, men, men øh, det, det var ret sjovt. Ikke, så meget det der. Måske skulle det også have været nævnt som en af de pinligste. Mads, øh, om jeg altid har vidst, at jeg ville på scenen? Øh, nej, ikke altid. Øh, som yngre øh, gik jeg faktisk øh, med en, en plan om, at jeg ville være journalist. Jeg har altid, altid været glad for at skrive, og havde tænkt mig, at jeg ville prøve at søge optagelse på Journalisthøjskolen. Men så kom det der med amateurspillene jo ligesom øh, ind over, og jeg kunne mærke, at, at der var noget der, der trak i mig. Øh, så jeg vil sige, siden midten af 80'erne, Uh, hvor jeg ligesom besluttede mig for, at, uh, at det var det her med med, uh, med at, at være uh, sanger og skuespiller, der, der skulle være min levevej. Der har jeg været ret sikker på, at det var det, at det, var det jeg skulle. Efter jeg tog beslutningen, har jeg ikke, ikke været i tvivl på noget tidspunkt. Uh, jeg har nogle gange været lidt i tvivl om, uh, det var noget af det, som Nepalrejsen rejsen faktisk gik ud på, været noget uh, i tvivl om balancen mellem sang og skuespil. Uh, men den balance har jeg fundet mig fint til rette med nu. Jeg elsker uh, at jeg, gør, at jeg synger så meget, som jeg gør. Jeg elsker at få lov til at, at lave alle de forskellige tiltag med, med, med sang. Men øh, der ligger stadigvæk en skuespiller inde i maven, som, som gerne vil ud også. Og Mie, hvem er dit største idol? Hmm. Øhm, det er meget svært for mig at vælge en, men jeg vil sige, øh, at alle de sanger, og nu tager jeg det, men øh, nej, nu, nu, nu har jeg valgt at uh, nævne nogle af de her, Stevie Wonder, Tom Jones, Elvis Presley før. Nu vælger jeg i stedet for en fra skuespildelen. Øh, jeg har lige med, med mig til et online kursus med mit absolut største idol inden for skuespil øh, verdenen, nemlig den amerikanske skuespiller Kevin Spacey, øh, som har lavet sådan et på en programserie, hvor han øh, fortæller om, om sin øh, om øh, hvordan han... Øh, hans tilgang til, til øh, skuespillet. Jeg synes, han er eminent. Jeg synes, han er en af de mest fascinerende skuespillere, jeg nogensinde har set. Øh, og jeg har kun lige set introduktionen, men allerede der er jeg fuldstændig hugt, Så jeg glæder mig til at bruge nogle nattetimer på at følge Kevin Spaces øh, instruktioner og se, hvad, hvad han, hvordan han bruger øh, sine værktøjer. Øh, jeg synes, han er fantastisk. Øh, jeg er lige begyndt at se House of Cards. Formidabelt. Uh, men jeg har fulgt Kevin Spacey i mange år. Jeg synes, han er, han er exceptionel. Så uh, der vil jeg nok sige, at skulle jeg vælge lidt idol dol uh, inden for Skuldbanken, så bliver det Kevin Spacey. Jeg vil sige tusind tak, fordi I uh, stillede alle de her spørgsmål. Det har været uh, en fornøjelse. En spændende måde at lave interview på. Og uh, tak, fordi I var med.